Hej igen. Vi vil gerne finde hældningskoefficienten og skæringen i y-aksen A og B. Det kan vi gøre, hvis man kender to punkter, x og y. For at finde hældningskoefficienten, der hedder formlen y2 minus y1 delt med x2 minus x1. Og for at finde skæringen i y-aksen hedder den y1 minus a gange x1 eller y2 minus a gange x2. Det vil vi så gerne bevise nu. Og det kan man gøre ved blandt andet at sige, der er den her formel her, som kan man se, at x her står ud for y1. Og der må gælde, at f af x er lige med a gange x1 plus b er lige med y1. Da punktet x1 og y1 ligger på grafen f. Ligeledes må der gælde, at punktet fx2 er lige med a gange x2 plus b er lige med y2, da punktet x og x2 og y2 ligger på grafen f. Yes. Det vil vi så gerne isolere herover til at få bevist, at den her formel gælder, eller den her formel passer. Det gør vi så ved at isolere de to formler, vi lige har fået hernede. Vi starter simpelthen nu med at sige y2, y1, og så ellers så fjerner vi b'erne, fordi at, så der bliver ligevægt. Så går vi herned og faktisk smider den i parentes igen og dividerer på begge sider, fordi vi gerne vil have a til at stå alene. Når a så står alene, så kommer den til at se sådan her, og så passer den. Så smart. Så vil vi gerne finde, så har vi fundet vores hældningskoefficient. Nu vil vi gerne finde skæringen i y-aksen. Denne her. Og det gør vi så, nu hvor vi kender a, b, eller vi kender a, x og y, så isolerer man egentlig bare b. Så her der kommer den her til, at vi ligesom fjerner a og x på hver side af b'et, fordi vi vil gerne have b til at stå alene, og så kommer formlen til at se sådan ud til sidst. b er lige med y1 minus a gange x1.